Hej YouTube, og velkommen til og glædelig 23. december. Okay. Nu er der en dag tilbage til det er den 24. og hvor vi får julegaver og alt det der. Nå. Men lad os hoppe ind i luge nummer 23 og se, hvad der er i dag. Okay, der er noget at læse her. Velkommen til luge nummer 23. Lad os lige gøre sådan her. Okay. Juleaften står for døren, og vi venter alle spændt. Vi håber, at du har nydt vores julegaveræs. Det har vi. Lige så meget, som vi har nydt at lave den. Nå. I denne luge skal du finde blank bog. Og derefter skal du skrive op til tre ønsker i bogen, for så at overlevere den til nisserne, som står indenfor. Så skal vi nok sørge for, at julemanden får din ønskeliste i år. Jeg tror, at du din ind for mig, eller... Så skal vi nok sørge for, at julemanden får din ønskeliste i år. Ja, der er lige det en gang for mig. Husk at lågen i morgen først åbner til middag kl. 12. Og vi fra staff kommer nok lige forbi og ønsker glædelig jul. Ej, det lyder da hyggeligt. Godt så, nu skal vi finde den der blank bog der. Okay, der står nissefar. Lad os se her. Højreklik på nissefar, når du har lavet din ønskeseddel. Okay, nu skal vi så se, om I kan finde den der bog der. Skal vi kigge rigtig godt efter. Og så op i loftet. Ved du hvad? I går, ikke? Der sad jeg, eller der sad jeg ikke noget, der stod jeg sammen med mor, og så bagte de der vaniljekranse der. Der bagte vi helt vildt mange bradepander. Det var super lækkert. Så vi er i hvert fald tæt, eller vi er i hvert fald ved at være klar til juleaften med julegodterier. Kunne den være på juletræet? Oh, der skulle der, der er et skilt der. Det var vi da gode til. Lad os se her. Klik her for at modtage en tom ønskeseddel. Så skal vi have skrevet vores ønsker. Og jeg tænker, de der ønsker, det, jeg tænker bare, at jeg skriver dem som nogle ting, som jeg kunne ønske mig inde på serveren. Herinde. Fordi altså, jeg kunne ikke bare ønske en den nye iPhone 6 eller sådan noget, så kommer freakmænd. Men jo, nu skriver vi den. Okay. Kære julemand. Okay. Her er min ønskeliste. Her er min ønskeliste. Okay. Så skriver vi et. Okay, så vil jeg skrive din sidste million inde på prison. Prison, fordi jeg mangler 1 million, så kan jeg gå ned og bestikke ham der vagt. Ham der vagten der med 2,5 million, og stadigvæk kan 10 millioner. For jeg har 11, en halv million. 1 mil inde på prison. Det kunne være en god julegave. nummer 2, hvad skulle det være? Jeg kan vide, hvad man ønsker sig. Så kunne det være... Nu skal jeg lige tænke på. Jo, jeg ved, hvad det er. Et spabad inde i cellen, det går fedt. Og så mit tredje ønske, det er det bliver alle spiller på Freakyville får en god jul. Sådan der.
kisen. Sådan der. Så det er mine ønsker. 1 million på prison, et spabad, og så, altså også inde på prison, og så, at alle spiller på flygel for en god jul, og selvfølgelig også dem, der ikke spiller anden. Jo, done. Skal vi lige sign. Kalder vi den ønskeliste. Sådan der. Så skal vi løbe ind til nissefar, og så skal vi aflevere vores ønskeliste. Sådan der. Nå, så klarede vi den. Nå. Men YouTube, det var alt for den her gang. Og så er det i morgen. Det er den 24. december. Jeg glæder mig. Men vi ses YouTube. Hej hej.